For 2 år siden stod jeg på denne talerstol. Dengang blev jeg citeret i stort set alle aviser. Hvad er der sket siden da? Ja, strikketøjet er skiftet ud med et veltrimmet metroseksuelt fuldskæg. Men har I lyttet til de ledige, til lærerne, til de udsatte, til nydanskerne, til de offentlige ansatte, til de syge og handicappede? Har I fra toppen af vist tillid til alle os, der dagligt kæmper for gennemsigtighed og socialliberale værdier? Jeg oplever en partitop, der kan føre en åben socialliberal politik, men gør det modsatte. Jeg oplever en folketingsgruppe, der virker arrogante, selvambitiøse og akademiske, ude af trit med virkeligheden og virkelige mennesker. Jeg oplever et partiapparat, der lukker sig om sig selv og læfler for vælgerne med spin, statistikker, stiletter, skængertale og strategier. I taler om segmenter, hvor jeg ser det enkelte menneske. I stempler folk som svage, hvor jeg ser ressourcer, drømme og værdier. Regeringens politik er alene symptombehandling af et samfund, hvor skel, marginalisering, fremmedgørelse og fattigdom øges, og hvad værre er, accepteres. Vores parti burde kæmpe for et ægte socialliberalt fælles fundament, hvor enhver borger har betydning, og hvor det offentlige og erhvervsliv trives i tæt partnerskab som hinandens forudsætning. Det er nødvendigt at vende bøtten. Radikale Venstre skal træde i karakter, være visionære, vise vilje og lederskab. Grundstenene skal være lige muligheder og mobilitet, som opskriften på bæredygtig vækst, værdighed og velfærd for alle. Vi skal forebygge og udvikle, i stedet for at symptombehandle og tabe mennesket, når vi psykisk, socialt eller sygdomsramt når ud til kanten. Jeg er medlem af de radikale, så længe partiet fører socialliberal politik. Men mit bæger er fyldt til randen. Forstår I pointen? Tak for ordet. Tak for det.